Vi var med til åbningen af den helt nye udstilling ude på Humlemagasinet. Udstillingen hedder Fra Frederik den Store til Kejser Wilhelm den Anden. Udover talerne inde i salen, så var der sørget for underholdning, og det hele blev afsluttet med snoreklipning nede ved udstillingen. Men vi har valgt nogle af talerne ud, og under talerne kan du se billeder af selve udstillingen. Velkommen alle sammen. Vi har nemlig fået et nyt anlæg, så nu er det jo første dag, vi skal afprøve, så der kan godt være lidt begyndervanskeligheder. Men det er dejligt at se så mange mennesker, og jeg vil jo også gerne sige hjertelig velkommen til Christine, fordi du har været så sød og ville åbne udstillingen. Og det er jo sådan, at vi har jo en lille artikel i et af ugebladene, og så stod der jo noget om, at vi skulle lave en udstilling om Christian den 10., og så blev jeg ringet op af Christine, og så siger hun, jeg har da faktisk noget, der har tilhørt Kejser Wilhelm. Var det noget? Og det synes vi jo var fyr og flamme, så jeg tror næsten, vi kørte derned samme dag, eller i hvert fald næste dag, til Asperup. Og så den her, det er jo ikke bare sådan et lille, det er jo et stort, flot skrin. Og efter sigende, så skulle Kejser Wilhelm jo have haft 4 jernbanevogne fyldt med indbo, samt 59 container. Så det her er bare en lille del af det, han bragte sin flotte ting med. Og nu er det jo sådan, at vi laver den her udstilling fra Frederik den Store til Kejser Wilhelm, og så siger folk jo, jamen, hvordan kan du finde på sådan noget, fordi hvad ved folk om det? Så siger han, det er jo fordi, de netop ikke ved noget, så kan de lære lidt. Det synes jeg jo er spændende. Og nu ved jeg ikke, om der var nogen, der så fjernsyn i går aftes i TV Fyn, for der var der lige en lille forsmag på vores udstilling. Og journalisten var nu heller ikke sådan rigtig med på, og han sagde, når jeg går herfra, så er jeg ikke en pind af det, du har fortalt mig. Det kan jeg ikke huske. Men så må han jo komme igen. Han skal være hjertelig velkommen. Og nu vil jeg også gerne sige tak til, at vi har jo 2 tv-hold i dag, og vi har en journalist for Stifttidende, det er vi også meget glade for. Så tak for det. Det er jo sådan, at den her... Det er da godt, man er ung og kvik. Det er nemlig slet ikke den kast, der plejer at stå der. Nu skal jeg tage den, nu skal jeg tage den. Så det ikke smart ud? Ja, ja. Ja, ja, sådan kan det gå, når det bare ikke går værre. Men når vi laver sådan en udstilling, så er det jo noget med at finde ud af, hvor finder man nogle ting henne. Og det er jo altså svært. Så derfor har vi jo masser af spændende billeder. Vi har jo rammet over 400 billeder ind til udstillingen. Og så er jeg så heldig, jeg har jo igennem mange år gået og samlet tysk porcelæn, så nu er alle vitrinerne fyldt med det her tyske porcelæn, både fra Meissen og König Porzellanmanufaktur fra Berlin og mange andre tyske firmaer, der laver alt det her spændende porcelæn. Så der er rigtig, rigtig meget at se på. Og så skal jeg jo også lige fortælle, i dag har vi faktisk siddende 2. Vi har Thyre Moos, og vi har prins Valdemar af Chambolippe, og ved I hvad? Deres mormor, hvad var hun? Hun var niece til den sidste tyske kejserinde, Augusta. Ja, så ved I det. Så der er meget at huske. Men det er jo lidt sjovt, at I kom i dag. Tak for det. Og hvad skal jeg mere fortælle? Fordi vi skal jo ikke bruge hele dagen på mig nu her. Men vi vil jo gerne høre noget, med Christina har at fortælle om sin familie nede i Holland. Og jo, der er noget meget vigtigt. For Else Marie var lige inde på det. Nu har I vel set, hvad der ligger her på bordene. Vores fantastiske rejse i Hohenzollernes fodspor. Vi skal både til Potsdam, hvor vi skal bo i 4 nætter. Vi skal til Arnhem og bo i 3 nætter i Holland. Så vi kommer til at se der, hvor Christines familie havde det slot, Amrum. Og vi skal selvfølgelig se Hausdorn, hvor Wilhelm den anden, han boede i faktisk 20 år, til han døde i 1941. Og i Potsdam skal vi jo se alle de her fantastiske slotte, som de her konger af Preussen, de byggede gennem årene. Så det bliver en rigtig spændende tur. Der er stadigvæk pladser, for vi er ikke fuldtallige. Og det er jo sådan, nu skal I have en lille reprimande, for hvis den her tur ikke bliver til noget, så bliver der ikke lavet flere ture i Humlemagasinets regi, desværre. Og jeg kan jo lige røbe, at til næste år, der skal vi jo lave den helt store Englandstur. Men den bliver altså ikke til noget, hvis ikke der er flere, der melder sig. Så ved I det. Så hvis I nu sidder og brænder for at komme til England næste år, så er der ikke andet at gøre. Så må I også med til
Potsdam og Arnhem i Holland. Og ved I, hvad der er sjovt? Da jeg skulle lave turen sammen med Anders, der er rejseleder, så fandt vi faktisk ud af, det havde jeg så fundet ud af i forvejen, fra Harndrup til Potsdam, der er der cirka 590 km. Og så tænkte jeg, kan jeg vide, hvor langt det er til Holland derfra? Men sandt om ikke også, der var 590 km. Og så tænkte jeg, hvad er der så fra Arnhem til Hummelmagasinet? Der var sørme også 590 km. Så det er jo en fantastisk flot trekant, vi får lavet. Så bare meld jer. Der er masser af pladser endnu. Og vi synes jo altid, det er sjovt, når der kommer mange. Så skal jeg lige sige, jeg har faktisk en lille hilsen. Og nu skal jeg jo se, hvad han hedder. Det er jo den tyske ambassadør, som var inviteret. Han kunne desværre ikke komme, men han hedder Andreas Meitzner, Forbundsrepublikken Tysklands ambassadør i Danmark. Han kunne desværre ikke komme, men sekretæren sagde, ellers ville han faktisk have holdt en lille tale. Så det synes jeg, der var lovende. Så han kommer nok til en gang i sommer. Så de var meget, meget flinke derinde på ambassaden, så det var vi glade for. Men nu vil jeg ikke sige mere, fordi nu skal Christina have lov. Og vi giver ord til Christine, og tak fordi du ville. Og nu kommer Ole med en lille buket til dig. Det hører nemlig til. Du får den ikke, hvad vi kan rette rundt med. Nu skal du passe på, når du kommer op her, at du ikke falder. Jamen, så siger jeg tak, Peter og Ole, for invitationen til i dag. Det er mig en stor glæde at være her og åbne Humlemagasinets nye udstilling fra Frederik den Store til kejser Willem den Anden. For dem, der ikke ved, hvem jeg er, jeg hedder Christine Belaerts fra Nemmekhoven, og jeg er en hollandsk kunstner. Og vi har et lille galleri i Asperup. Det er en lille landsby 10 km herfra. Det er en dejlig landsby, og det er også der, hvor vi bor. Jeg har min familie med i dag, eller en del af dem. De andre, en er i München, var efterskole, og den anden, hun skal til gala i dag på gymnasiet, så de kunne ikke komme. Men ellers så vil de gerne have været med. Ja, som Peter sagde, da jeg i efteråret læste en lille, eller faktisk ikke en lille artikel, en stor artikel om Peter og Oles nye udstilling til Humlemagasinet, så tænkte jeg, vores kuffert, jeg har en kuffert, vi har en kuffert stående i vores gang, og den er fyldt med dyner og tæpper. Og jeg tænkte, det er en kuffert, der tilhører kejseren, eller dengang han, ja, den tid. Og det er da helt tilfældigt, at jeg har den stående, og 10 km længere på Fyn, så er der en, så bliver der organiseret en udstilling. Så jeg tænkte, jeg er forpligtet til at ringe, fordi det er jeg bare. Så jeg ringede til Peter og Ole, og som Peter sagde, næste dag, så havde vi en hyggelig formiddagskaffe hjemme hos os. Og vi fik snakket om mange ting. Og ja, det var meget hyggeligt. Og så aftalte vi, at efter juleudstillingen, så ville kisten flytte et halvt år til Harndrup. Så det er der nu. Nu står den i udstillingen rigtig bag. Men hvorfor står Kajfons kuffert i Asperup? Ja, men det er fordi, jeg har fået den af min moster. For 18 år siden så flyttede Ole og jeg til Danmark. Vi emigrerede fra det travle og trafikerede Holland til det rolige og dejlige Danmark. Og så på vej til Danmark med vores store flyttevogn, så sagde min moster, om jeg ikke vil have nogen af hendes ting, blandt andet den der kiste. Fordi den var rundt, og den var lidt svært at sætte tingene ovenpå. Hun sagde, du kan bruge det til tapper og så videre. Og ja, så tænkte jeg, den vil jeg gerne tage med, fordi vi havde ikke så mange ting endnu. Og så sagde hun, men det er ikke en kiste, det er faktisk en kuffert. Det er kejserens kuffert, ved du nok. Jeg sagde nej, og så fortalte hun mig en del. Og så kunne jeg huske, at da vi var små, som en lille pige, så rendte vi rundt på hendes slot, og det er slottet Amerongen ved Utrecht. Og som små børn, og vi legede der, og det var helt hyggeligt, fordi der var plads, og der var skov, og flotte haver, og vi følte os som prinser og prinsesser, når vi var dernede. Og det var blandt andet en af de ting, de har arvet efter hendes svigermor, det var så grevinden ved Benting i Amerongen.
Men hvordan fik min moster fat i den kuffert? Det er nemlig, at hendes svigerfar, han var adjudanten fra kejseren, og han hed von Ilsemann. Og da kejseren med 59 togvågne flygtede fra Tyskland til det sydlige Holland, så fik han husly på slot Amrongen. Holland var dengang neutral. De var ikke med i 1. verdenskrig. Og kejseren var faktisk i familien med Wilhelmina, dronningen dengang fra Holland. Så politisk set, så kunne de ikke nægte ham adgang, og de skulle give ham husly, selvom det engelske herre gerne vil tage ham til fange. Så greven på slottet Amrongen, han gav ham husly, fordi der var en voldgrav, der var to voldgrave om slottet, og så det var meget spændende, fordi de forsøgte at kidnappe ham, men det ikke lykkedes. Ja. Og adjudanten, det er så Sigurd von Ilsemann, han skrev dagbog, og det gjorde han i rigtig mange år. Og da kejseren, da det så blev 2. verdenskrig, så gemte han den et sted på slottet bag en mur, sådan at den ikke kunne blive brugt som propaganda i 2. verdenskrig. Og i 60'erne, så kom dagbogen frem, og så bliver den udgivet. Og jeg kan sige, at for et par år siden, så har Utrecht Universitet i samarbejde med deres PhD-studerende skrevet det lidt mere læseligt. Og den udgave, den fik jeg tilsat fra min far, og den ligger nu også i udstillingen til dem, der er interesseret. Den findes også på tysk. I udstillingen ligger den på hollandsk, så det bliver måske lidt svært at læse. Men ja, det er sådan, det er. Så det er derfor, min moster havde den kuffert. Ja. Og jeg bliver glædelig overrasket, det vil jeg godt sige, at over Peter og Ole. Jeg synes, I er så nem at snakke med, og I er så gode til at fortælle historier. Det er meget inspirerende. Og jeg kunne også forstå fra Peter, at der organiseres en tur i sommeren til slot Amrongen. Og det kan I godt glæde jer til. Fordi slottet, det var rigtig gammelt, da vi var der, da jeg var en lille pige, men den er blevet solgt for 1 gulden, sådan en halv euro, til en foundation, og de har virkelig renoveret det rigtig flot. Så det kan I glæde jer til. Ja. Og derfor vil jeg bare sige, at jeg synes det er en ære at åbne udstillingen i dag. Blandt andet fordi jeg synes, det er vigtigt, at vi husker, at historierne de bliver fortalt. At folk husker, hvordan det var i 1. verdenskrig og 2. verdenskrig, og at vi... at vi fortæller det videre til vores børn og børnebørn, sådan at vi måske kan undgå sådan en situation igen. Ja, derfor er det for mig en glæde og en ære at åbne udstillingen. Tak. Det lille udsnit af udstillingen, du kunne se under talerne, er kun en lille brøkdel af alt det, der er udstillet på Humlemagasinet. Så formodentlig inden alt for længe kommer der et indslag, hvor Peter øser ud af sin store viden om de ting, man kan se på udstillingen. Som det er kutyme, når man skal indvie noget nyt og flot, så klipper man en snor. Det gjorde de også i Humlemagasinet, og det slutter vi indslaget af med. Jamen hermed åbner jeg udstillingen. Jeg skulle komme ind for. Det er også en